Var det noget med, at vi skulle ud, og så prøve at så se, hvordan min skulder havde det siden sidste måned? Ja, det tror jeg, hvis det var. Ah, okay. Hvad er svært, hvis jeg så, om der var nogen ud? Ja. Jamen, sådan kan det være. Og vi kommer jo lige fra computerparty, ja. Kan du godt lige at flytte mig ned på godstolen? Ja, det er spændende, at jeg skulle lage detektiv. Hej, der har du så en snedskuter. Den ser godt nok kold ud. Men... ja, den står stille i en måned, så det bliver spændende at se, om den kan starte overhovedet. Ja. Så... little friend. Den sidder fast. Hvem var? Den sidder fast. Hvad? Den sidder. Hvad har du selv sat på? Nå, så ser jeg vores lille ven kan starte i dag. Ja. Prøv at tage på. Hvad? Og det måtte siden sidst have mig her. Det er 4 takter. 3 hak på Kickstarter. Det er varmt. Du kan bare køre på den. Ja, det er
Hold din hånd ned ad nakken. Ready to go? Den kan godt. Hvad så, skat? Ja, du kan godt. Ryk lille børner. Jamen der, som I kan se, så er rullet og tage sin lille vand. Det ser godt ud. Jeg fik det. Jeg fik det godt. Prøv at gøre det igen. Hvis du kan. Prøv at gøre det igen, hvis du kan. Ja. Jo, der var lidt. Der var lidt. Der kan du da ikke undvære, skat. Der kan du da ikke undvære. Hvad ser det godt ud? Ja, ja. Vi giver en omgang. Kom så. Ja, ja. Du kan godt. Runde af kameraet, det er mig. Runde af, giv lige en omgang. Det er godt. Det ser godt ud.
Det ser godt ud, skat. Kom så, ja, du kan godt. Lad bare dreje rundt, skat. Du graver hullet, skat, du ikke? Ja, du kan godt. Kom så, blive. Ja, du kan godt. Prøv at se, hvor det hul, du graver. Her har vi ham, den lille racerkører, snyske racerkører. Ja. Krone Værns. Jeg kan godt høre det på den. Det er hårdt for den. Det er mere hårdt for mig. Ja, det er rigtigt. Jeg sprækker kontra det hele, og så får jeg ikke vælte. Ja, ellers så ligger du i sneen lige pludselig. Åh, fedt brusket! Nu kan jeg godt, de lille bøller. Nu kan jeg ikke. Der er hul.